Nu kæft, hvor lyder cancer. Nej, der er en eller anden, der sidder. Er det min stol? Ja, der er en eller anden, der fucking larmer. Det er min stol. Det bliver kobbeliger, jeg mener lige. Jeg mener, Insta. Skal jeg lige vise min silverskin? Hvad så? Er det Lasse, der? Ja. Jeg bliver klar til at se min skills. Nej, det kan jeg ikke. Jeg bliver one-tappet. Hold det nu ud! Den er søst OP! Jamen, det der er lige så dårligt som mig. Det er nok mig. Han har været carried fucking meget af Morten og Gabe. Ja, ja, måske carried lidt, ikke om, men det var fandme ikke sådan. Du er ikke sej. Du er bare carried game på internet. Har jeg sagt, at jeg var sej? Ja, ja, det har du. Jo, det har du, Nick. Hold kæft, hvor bare du sidder bare og siger, at du er sej lige nu, mand. Hold kæft, mand. Du sidder bare og småser, du gør. Fedt nok, de er smukke igen. Pas ud lidt. Du er hård. Hvad fanden laver du, Nikolaj? Jeg var blind. Hvorfor rendte du ind foran mig, mens jeg skød? Hvorfor gik du ind foran mig, Mads? Jamen, jeg var sgu da også blind. Hvorfor gik du så? Hvorfor skød du? Ja. Nok fordi jeg troede, han ville komme ind. Seriøst. Mathilden er, man har... Flot. Flot. Scream. Oh. Fuck, jeg føler mig ved, som en, der ikke er spillet. Nej. Jeg skulle ikke være i apartments endnu. Nej, men... Nej, hvad sker der? Jeg kan godt droppe med i køben i blandt. Jeg køber en en Glock mere. Og så er der ikke nogen! Hvad skal jeg gøre? Mit liv! En lige under dig. Kom der ud, mand! Der er en til venstre på dig. Hvad helvede, så kom der ud! Fuck, Niklas, han er en pig. Men ja, jeg spiller heller ikke Counter-Strike. Nej, men jeg kan ikke. Ikke Niklas, min FB. Den er plantet dårligt til den, Niklas. Jeg ikke sidder der. Nikolaj, please save min autostriper. Nej, jeg hørte ham! Jeg hørte ham jo godt! Første kill. Lasse, er du Jeg er blind. Er du stadig altså der? Bliver det ikke noget værre? Hvad? Bliver det ikke noget? Nej! Ja, okay. Jeg blev blind! Ja, det er klart, når du hopper op i den. I hovedet! Nikolaj, gå! Nikolaj! Dø, de luder! Dø! Nej! Piss. Fuck, du lort. Bare plan. Jeg klotcher den her, bare rolig. Nej! Teknik. Ja. Åh, flips. Og Nikolaj. Så er det. Jeg synes, du går lave. Så er det! Fuck, han fløj! Ej, han fløj højt! Jeg tror ikke, jeg tror en 10 i HP. Nå, nej, det var ham.